Nu har vi set en big step semantik og en small step semantik for kommandoer. Og vi har set en big step semantik og en small step semantik for aritmetisk udtryk og en big step semantik og en small step semantik for boolsk udtryk. De ligner hinanden forbløffende meget ved det, at de giver de samme resultater. Faktisk så gælder der en meget behagelig sætning. Og den er, at big step semantikken og small step semantikken for kommandoer, de simpelthen er ekvivalente. Hvad mener jeg med det? For enhver kommando i S og for enhver tilstand, der har vi faktisk, at S, lille s, giver en sluttilstand ifølge big step semantikken, hvis og kun hvis jeg er ved at starte i S, lille s, i et antal transitioner kan nå frem til S-mærke. Så hvis jeg starter i samme, med samme kommando, udfører samme kommando i samme starttilstand, så får jeg samme sluttilstand ifølge big step semantikken og small step semantikken. De er enige. Hvordan beviser man det? Jeg kan ikke her komme med hele det lange bevis, men jeg kan give en lille skitse af, hvad man gør. Hvis jeg skal vise, at det gælder, at hvis jeg har en big step transition, så har jeg også en small step transitionsfølge, hvis jeg skal vise det. Hvad gør jeg så? Jamen, så skal jeg vise det her for alle, for enhver big step transition. Og vi husker, at hvis jeg har en big step transition, jamen, så skyldes, at der er et derivationstræ for denne transition. Og lad H være højden af det derivationstræ. Og så laver vi nu induktion i H. Basistilfældet her, det er, at H er lige med 0. Jamen, hvis vi så kigger på den her transition, vi kan kalde den blå stjerne. Blå stjerne, hvis den skal kunne konkluderes med derivationstræ højde 0, så må det skyldes AS-reglen, eller skip-reglen, eller Weyl-Falsk-reglen, for det er de eneste regler, der ikke har en præmis. Og så skal vi vise, at disse regler, de modsvares af transitionsfølger i small step semantikken.
Og det er faktisk ikke så svært igen. Lad os bare tage et af tilfældene. For at se, hvordan man gør det. Hvis jeg har assignment-reglen, så siger det. Det her. Over i Big Step-verdenen. Men. I Small Step-verdenen. Der har vi jo faktisk også en assignment-regel. Som ser vældig tilsvarende ud. Og her har vi fået faktisk meget nemt fået vist, at big step transitionen her, den bliver modsvaret af en transitionsfølge her, og vi ender i samme tilstand her og her. Så det passer fint. I skridtet af vores induktionsbevis, der skal vi antage for H, og så vise for H plus 1. Her skal vi simpelthen gennemgå hver enkelt regel. Og vise, at at hvis påstanden gælder i reglens præmis, så gælder den også i reglens konklusion. Eller der kan godt være flere præmisser, så gælder vores sætning også for konklusionen. Så det er ideen her. For den anden retning i vores bevis, hvor vi skal vise, at hvis jeg har en transitionsfølge, så har jeg også en tilsvarende big step transition. Jamen, hvad gør jeg der? Jamen, så ved vi, at enhver transitionsfølge der fører frem til et eller andet antal skridt. Et mærke, den består jo af et antal skridt. K. Så enhver transition selvfølgelig har en længde. Så det vi så skal gøre nu, det er, at vi viser påstanden ved induktion i K. Der er ingen transitionsfølger af længde 0 basis. Det må være K lige med 1. Og her skal vi vise, at transitionsfølger af længde 1 modsvarer sig en big step transition. Og transitionsfølge af længde 1 jamen det skyldes enten at vi har brugt small step reglen as eller small step reglen skip. Og der kan vi se, at der er tilsvarende big step regler for as og for skip. Så det følger umiddelbart. I skridtet, der skal vi antage for k og vise for k plus 1. Det er en lille smule mere kompliceret her, men her kommer vi også inden om at skulle besøge alle mulige transitionsfølger, det er analyse af alle de mulige transitionsfølger. Af længde k plus 1.
Og hvordan gør jeg det? Jo, jeg siger, at hvis jeg har en transitionsfølge af længde k plus 1, så starter den med det første skridt. Og så kommer der en hel masse flere skridt. Nemlig k af dem, og så skal jeg se, hvor det første skridt her kom fra, og der skal jeg gå igennem med alle smallstep-reglerne og se, hvordan jeg kan udvide den her transitionsfølge. På induktionsantagelse har jeg en big step transition her. Hvordan kan jeg få en big step transition herfra og herfra, ud fra hvad jeg ved om den her. Så det er en lidt lang analyse af alle de mulige transitionsfølger ud fra, hvad der sker i det første skridt. Så det vil jeg ikke gøre her. Det står i bogen.